Ja. Richtig, bra. So, ja. Also, ja, du gjorde också en stopp i mig. Om ni fortsätter, jag svär, ni kommer bli stora en dag. Tack, bror. Jag svär. Ja, välkommen till en fucking ny video. I dag så ska vi tage til det der spøgelseshus, hvor der har været en psykisk syg hospital før. Men vi går lige og møder de andre drenge. Kæresten, hun er også med, men I kan ikke se hende. Så ja, vi går lige og møder dem, og så ser vi, hvad der sker efter. Hvad er det for et vikur, bror? Jeg sover, okay, inden vi tager afsted, så vil jeg lige review den her el-scooter hurtigt. Det er en af de bedste el-scooter, eller det er faktisk den bedste el-scooter, jeg nogensinde har prøvet. I kan se, at den har LED-lygter, som er jo rigtig stærkt. Det er ikke de der kedelige gule lys der. Og den ser utrolig, utrolig syg ud. Optrækket på den, den er rigtig, rigtig gal. Baglygterne her, det ligner noget fra en Mercedes A. Den har ikke så meget batteri, men optrækket, det er utrolig sygt, og den har også bargear. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Jeg skal lige se her. Jeg glemte at spørge ham. Er det sådan her? Ja, se nu. Vent. Se, den begynder at bark. Og så, prøv at se optrækket. Med det samme. Altså, det her, det er noget, jeg skal have til sommer. Når den er fuld opladet, så kører den meget, meget hurtigere. Meget hurtigere. Så kører den de der 35 km i time. Men som I kan se her, så har den kun et batteri. Og så kan man også oplade sin mobil med den. Er du sindssyg, mand? Ja, vi kører lige over ved en eller anden bænk, for min kæreste, hun skulle lige gå og hente noget smag til sin elcykel. Er du sindssyg en elcykel, mand? Så jeg skal lige se, hvad der er galt. Jeg håber, at det er på grund af, at der ikke er mere bens. Jeg slaver. Okay, jeg tror, hun er et eller andet sted herovre. Er du sikker? Har du koldt? Så er vi lige tanket. Er du sindssygt, den der løbhjul, den er hurtig, mand. Kører vi lige modsatte vej. Ja. Iskold. Bare henter olie. Yes.
Okay, jeg tror vi kører ud på motorvejen nu. Eller nej, vi tager ikke den vej. Jeg tror jeg er den eneste, hvor min lampe ikke fungerer. Jeg tror vi er meget tæt på politihuset. Er vi ikke? Hvis politiet ser os, så er det mig, de kommer til at gå efter, for jeg er den eneste, som ikke har baglampe eller fremlys. Hvad gør du? Venter. Jeg tror, at det burde være her et eller andet sted. Og jeg ved, det var ind i en eller anden skov. Jeg tror, det er her et eller andet sted. Og jeg håber bare ikke, der kommer krus i variatoren, mand. Hvad fanden er det med dig, manden? Hvem fanden er du, manden? Og så ser du, er det du, som kommer og betaler mig? Hvad fanden er det med dig, manden? Hvem er du til at bestemme? Vent, hvem er du til at bestemme? Hvem er du, manden? Hvad? Vent, er det du, som bestemmer her? Men hey, lysna. Vi kom her nys, manden, Ja, hvad da? Jeg ser dig kjøre her, hvor fucking snart som helst, eller fucking ting. Og er det du, som ægger dette? Ja, det er jeg, som ægger dette fucking stedet. Så yb moppen, snart. Hey, vent, her, tag det lyngt, båda två. Tag det lyngt, innan polisen kommer, mannen. Tag det lyngt, mannen, tag det lyngt. Vi kommer inte köra här mer, okej? Ja, okej. En kille, mannen. Ja, den var altid så. Er der kommet lidt benzin? Nej. Batteri? Hvor kom den ifra? Vi sidder lige herover og snakker om ham der psykisk syge menneske, som kom. Tror han ejede alt det her? Er du sindssyg, mand? Hvis I bare ved, hvad for nogle mennesker der findes lige herover, lige det her sted. Vi tager lige en rygepause, som I kan se her, og så fortsætter vi til det der sted. Og jeg tror virkelig, at det er den her vej, for jeg kan selv huske, at det var en skov. Det er skidt fedt at køre her. Oh. Hvor fanden kan det være? Okay, jeg kommer ihåg nok, at det var den her væg. Kan det være her? Ja, jeg tror det er herovre. Ja.
Ja, det er herovre. Ja, du er sindssyg. Jeg har ikke været her på så mange år, mand. Ja, du er sindssyg, mand. Ja. Okay, vi er endelig kommet frem, og som I kan se, det her det er et gammelt, mentalt sygehus. Vi prøver at gå lidt... Altså, det er rigtig læskigt eksakt her borte. Altså, det er sygt. Det er sådan en labyrint. Jeg hører nogle græde. Jeg hører nogle græde. Test at stænge op den. Jeg hørte nogen gråter. Jeg svært på hele min familie. Jeg svært på hele min familie, at jeg ikke jøger. Jeg råker, så bare vil jeg løbe med. Altså, men det bor folk her. Ja, altså, det var jo det er en bil, og det var noen kul der inne. Nei, altså, jeg vil ikke. Vil ni se hur det ser ut der bak? Nei, jeg vil ikke. Kom. Jeg tror det. Altså, jeg har ikke vært her på... Men... Vi sidder og snakker om... Hvis der bor folk her. Men det tror jeg ikke. Altså, der er jo stearinlys. Der er lys og sådan noget der, men... Det ligner mere et eller andet... Det ligner både et sted, hvor man kan bo, og et sted, hvor... Man kan lave aftaler og sådan noget der. Okay. Jeg ved ikke, hvor... Prøv lige at tjekke den her laborant. Hey, der er fest, mand! Hører den i fest? Det her, det er only bike life, jeg svæver, mand. Mine bremser, de fungerer ikke særlig godt, mand. Det er rigtig sjovt at køre her, når det er varmt, og når det er midt på dagen. Det er det vildeste, jeg svæver. Okay, det her herovre, det er også en af de største mentale sygehus, der nogensinde har været. Og den er virkelig, virkelig, virkelig stor. Jeg håber bare ikke, jeg får krus ind i variatoren, mand. Men det tror jeg ikke. Er du galt, det her det stort, mand? Okay, vi er lige stoppet op her, hvor der står, at det var et mentalt psykisk sygehus. Hvor står det? Alt det her vildt. Tuberkulose afdeling, epidemi afdeling, hvad fanden er det? Ja, kvindelig vort for lyngende patienter, mandlig for lyngende patienter, kvindelig vort afdeling. Det halve urolige, altså psykopatiske. Halve urolige, det betyder sådan nogle psykopatiske. Åh, de har også en festsal, mand. Er du sindssygt ordentlig party, mand? Der kommer sikkert Travis Scott og 6ix9ine der, mand. Jeg svæver. Og YouTube Cools afdeling, ej. Og så er der også en kirke, når de skal bede til djævlen. Ej. Hvor er det sygt, jeg svæver, mand. Hvor længe har den her været her? Jeg svær. Åh, den har været der siden 1927, mand. Det var et år inden jeg blev født. Ej. Prøv lige at se, hvor stort det er. Og det går hele vejen rundt. Hvor er det dog vildt, jeg svæver, mand.